구두동안 음료하가 수도 안 되방. Ku kere. Ku kere ke me mo ba mo we me ko. As long as I me ba mo we ya try for ke me no fe. Ultima Ma ya for only that ato wa to but some more come no ba se ke ani di body do yin me. Nte ito mo aya for ito only that boy na ke dok but I've ultima is the man government. Me government. As a bango. Ba me government. Det vi har indtil videre, ikke? Det er, at altså, vi har hende her madammen, siddende varetægtsfængslet, som blev taget ved en auktion, ikke? Og hun blev fundet i besiddelse af alle de her penge, plus eskorttelefoner. Altså hun havde 4 telefoner altså, på sig, 5 telefoner, hvor 4 af dem var eskorttelefoner, og den sidste af den, vi mener, der er hans egen, ikke? Og i den der er der blandt andet en masse kontakter til en chauffør, ikke? En dansker. Han er helt klart eskortchauffør, som kører pigerne til de forskellige adresser, hvor mænd har bestilt dem til, ikke? Ja. Og da vi så renser dernede, der finder vi så flere af de samme telefoner inde på hendes værelse. Det er hende, der kører, det er hende, der sidder på det hele, ikke? Det er hende, der har nede i lejligheden, der har sit eget værelse, hvor døren er låst, hvor hun har en god seng og med sofa og alle de her ting, ikke? Og hvor der så værelse ved siden af skal ligge 3 eller 4 piger på nogle madrasser på gulvet. Jeg har en rensagningskendelse, der giver os lov til at rense din lejlighed. Vi kan have politiet. Okay. Hey, kom. Kom med. Kom her. Sit down over there. Where you come from? Nigeria. Okay. Vi kommer op på Københavns politi. Ja. Okay? Ja. Klokken den er 10 minutter over 9, og du er anholdt. Hvad har jeg gjort? Du bliver sigtet for medvirkning til rufferi og nogle andre paragraffer i straffeloven. Jeg har ikke lavet noget forkert. Nej, men det mener vi, du har. Og derfor skal du med på stationen. Det skal have en snak om derinde. Så det er låst skraldespanden, ikke? Eskort egen, eskort andre piger. Så det er sådan rimelig aktuelt. Eskort Storkøbenhavn. Very beautiful black girl, 24, fantastic body. Tall, slim, nice breasts and ass and a hot pussy. Tilbud, døgnåbent. Hej, Henrik. Vi mener, at du har hjulpet Mary, som vi har sigtet for rufferi og menneskehandel. Du er ikke sigtet for menneskehandel. Ja. I det, hun har drevet eskortvirksomhed, hvor hun har forledt nigerianske kvinder til usædelighed, hvor du gentagne gange har medvirket som chauffør, og for hvilket du har modtaget betaling. Det gik til på den måde, at hun ønskede at se mig. Ja. Mary. Ja, okay. Jamen, det var bare... Så kørte jeg ind mod Rådhuspladsen, hvor hun havde sagt, at hun godt ville se mig.
Ja. Så så hun mig i et halvt minut, og så sagde hun, okay. Hvordan kom du i kontakt med hende? Det aner jeg ikke. Jeg aner ikke, hvordan jeg er kommet i kontakt med. Alt det, der foregår inden for den her sfære, det meste af det kan jeg overhovedet ikke huske. Okay. Det kan jeg virkelig ikke huske. Det tror jeg da på. Og så fik jeg nogle ture der i august-september. Men mere var det altså ikke. Okay. Kan du huske, hvornår du mødtes med hende på Rådspladsen? Ja, det var sådan lidt over middag, ikke? Nå, nu tænker jeg på... det kan jeg ikke huske. Hvornår du siger, du har kørt i august og september? Jeg kan bare huske, det var solskin den dag. Så det har været sommeren, sidste sommer? Ja, det har været i august. Okay. August, september. Okay. Og mere har jeg ikke haft med hende at gøre. Okay. Det er jo ikke forbudt at være prostitueret i Danmark. Nej. Bare du opgiver pengene til skattevæsenet. Men det kræver en arbejdstilladelse. Ja, det vidste jeg altså ikke. Ikke nogen arbejdstilladelse. Ja. Man kan aldrig opnå arbejdstilladelse som prostitueret. Ja. En dansk kvinde må godt. Altså ikke. Det vidste du ikke. Men jeg har hørt det inden for den sidste måned. Okay. Og ja, de fattige, de skal ned med nakken. Og det rige det bedst. De har ikke gjort andet, end at de er fattige, vel? Set med mine øjne. Og så er de analfabeter og uuddannede. Så kan vi andre sidde der og hænge vores lov op og granske loven og sige, de er nogle af de piger. Ud med dem. Ja, jeg synes ikke, pigerne er nogle værre nogen. Jeg synes, dem, der hjælper pigerne, eller dem, der udnytter pigerne, er nogle værre nogen. Jeg har udnyttet pigerne. Eller hjælper dem. Jeg har hjulpet pigerne. Det har du jo. Ja, til pigernes gavn. Du har hjulpet dem med at arbejde ulovligt. Jeg printer den ud. Er det noget, du vil skrive under på? Om jeg vil skrive under på afhøringen? Ja. Jamen altså, det er jo rigtigt nok, det du har skrevet. Ja. Så kan jeg jo godt give mit samtykke til, at den er okay. Nogle gange synes jeg, at formuleringen halter en lille smule, men altså... Ja, men det er jo så min fejl. Ja. Jeg har gjort mit bedste, vil jeg så sige. Gør det godt? Ja. Vi ses i godt? Ja. Hvad skal du selv? Ja, det bliver jeg nødt til. Ja, det synes jeg var en god idé, ikke? Du ved godt, hvor du er henne. Nej, det jeg finder nok. Du lytter til Horisont på P1, der i dag handler om kvindehandel, om trafficking og også om voodoo og den måde, det bruges til at fastholde nogle kvinder i den prostitution, som de befinder sig i, især vestafrikanske kvinder. Lige nu kører der faktisk en sag mod en kvinde, der er anklaget for at have tjent sine penge på at sende andre kvinder på gaden som prostitueret og for menneskehandel. Den kvindelige bagmand, hvis man kan kalde hende det, eller Alfons, har blandt andet brugt voodoo som et middel til at tvinge kvinderne til at arbejde for sig. I forbindelse med denne her sag blev der fundet en del af det, man kalder voodoo-poser. Vidste I, hvad det var med det samme, Rene Hansen? Nej, vi har aldrig set dem før. Men vi fik da straks en mistanke om, at det kunne være sådan nogen. Prøv at beskrive, hvad det er. Jamen, de poser, vi har fundet, der er jo blandt andet en hængelås, og så en stor del af dem, der er der noget, der formentlig er noget aske og en lille muslingeskal eller en nød, eller hvad det er. Det her er jo et område, som formentlig ikke var en del af uddannelsen på politiskolen. Når I kommer rundt, hvor ofte hører I om det her? De metoder, vi bruger til at efterforske, og det er jo blandt andet også at lytte til, hvad de siger, når de taler sammen, ikke? Så jamen, der kan vi høre, at det er noget, de tager alvorligt. I know Mary, also called Marian, from Maria Kirkeplads. Yeah, it lives. In Istergade. And I know that the police have met you down there. Which man? She's in prison now. Mary is from Spain. That's where I know him before. I know him from Spain. I don't even And know I him. know that Mary has girls. I know she's a madam. I won't say what I don't know. I won't tell you what I don't know. I won't change what I have inside me just because I'm seeing your face. No. No. I can repeat myself and tell you, you're not the first girl I'm talking to. I know. Okay. So I give you the opportunity to tell me the truth. Which truth do you want?
Do you believe in juju? Voodoo? Do you believe in that? When you left for Europe, did you then go to the bush, to the medicine man, and he made juju? Jesus Christ. What did that one got to do with me? I'm asking you. That's people that believe in juju. I don't believe in Okay. Good afternoon, sister. Oh, good afternoon, sister. How are you now? I thank God, my sister. Very busy, but my legs today. And I did 1,000 euro. I never gathered for him. 2 weeks. 2 weeks. Because he suffer everything. Don't be say ugly. We talk to my, we say later. I think he helped me to pray. I didn't work with person fit to. Then I'm praying to help you. Help me to anyone to change all this enemy. Okay. Hvordan er det med Mary? Hvor meget mangler vi noget efterforskning? Den kan godt afleveres nu til juristerne. Og er der noget med, der er kommet med en anmodning om, at hun skal mentalundersøges eller sådan noget? Og så har jeg det gør jeg i dag, eftersætter den der erklæring, fordi jeg synes, jeg er rimelig relevant. Alt det der juju-halløjser til en vurdering af hende, ikke? Fordi, altså, jeg så godt tror jeg, synes jeg heller ikke, hun er et spørgsmål om, hun er så troende og tror så meget på det juju, det kan vi andre ikke sætte os ind i, ikke? Nej. Har de sagt noget om... De siger, hun er skizofren. You were asked about girls who were sent to Europe by Mary's mother. You said that you could either pay Mary or you could send the money to the family in Nigeria. The way it worked was that once you left Nigeria, you gave an oath that you were not going to report your madam to the police and that you were not going to run away. You were asked about whether this was in connection with juju, and you said yes. You were asked about whether they, in that connection, also cut or mark the girls. You said that sometimes they would cut the girls to put the juju into the body. You could also mix it in lotions and put it on the girl. Yeah, if you could... Your signature there. Yeah? I would like to reveal the whole organization and get Mary and her mother and everyone in jail. But as much as I wanted to help, it's, you know, the police here in Denmark cannot help about the situation down in Nigeria. Jeg tror slet ikke det der til sidst. Jeg tror ikke, hun forstod det, altså. Med hvad? At I ikke kan gøre noget reelt. Nej, og det, at vi ikke kan love pigerne noget herhjemme, det gør selvfølgelig, at der er mange, der ikke kommer frem. Det er svært at sidde og bare tale til den pigens bedre jeg og sige, jamen du kan også hjælpe andre piger ved at fortælle, hvad der er sket med dig og tage vidne. Men jeg kan bare ikke give dig noget. Og så kom der jo den her mentalerklæring på Mary, som siger, at hun er... Jeg ved ikke præcis, hvad står det, jeg har ikke læst den, altså, men hun er tosset. Jeg mener, hvis det er fordi, hun siger, at hun tror på voodoo, og de mener, at man er tosset, så hænger det jo ikke sammen. Det behøver man ikke være tosset af, når man er nigerianer, vel? Men det er jo ikke sikkert, det er det, der står. Jeg ved det ikke. Men det er også noget, man anbefaler, at hun så skal anbringes jo, og ikke i fængsel. Et eller andet sted.